Okay, rovdyr. Jeg vil ikke forstyrre. Jeg skal bare lige have en lille tår vand. Der er ikke noget som frisk rent vand. Jeg kender nogen, der har et forklaringsproblem. Selvfølgelig er det mig! Nå, er du med på noget fis og ballade? Ikke i dag. Jeg har det ikke så godt. Nå, hvad er der nu galt? Har du ondt i halsen? Er nu, du nævner det? Urolig mause! Det har jeg faktisk. Kuldegysninger, hovedpine, et møgirriterende udslæt. Det ligner et svært tilfælde af tantoritis. Professor? Hallo? Jeg fik dig. Du leger med ilden, min fine ven. Tante, hvad er der i vejen? Jeg har aldrig haft det så dårligt før. Jeg er varm og kold på en gang. Mit blik er sløret, og det føles som om, at hele kroppen har lyst til at vende vrangen ud af. Har du nu smukt kigget i fars læbeører igen? Nej, jeg var bare nede ved floden for at få noget at drikke, og så pludselig... Er du nu helt sikker på, at det ikke er noget, du bilder dig ind? Ligesom dengang, du mente, du havde elmesyge. Indtil han fandt ud af, at det er noget træer for. Jamen dog, der er jo alle sammen. Hvad er det, vi fejrer? Det er tantorfar. Han tror, han er... syg. Måske er det ikke noget, han finder på. Far, tror du, han får det godt igen? Det håber jeg. Jeg er bange for, at han er blevet forgiftet af et eller andet. Han sagde, at han fik det skidt, efter han havde drukket af floden. Ser du, min dreng? En videnskabsmand leder altid efter fakta og forklaringer. Empirisk bevis, som kan kaste lys over Tantors tilfælde. Døde fisk? Ja, ja. Godt eksempel. Hvis der var andet i floden, der havde dit overlast, så ville det bekræfte Tantors forklaring. Nej, professor. Se. Ja, det er helt sikkert floden, men svaret er skjult i den her. Jeg kan ikke se noget. Nej, men nogle af de skadeligste ting er usynlige for det blotte øje. Så, læg dig bare ned. Tørk er her jo. Nej. Hvad er det, far? Vandet er helt sikkert blevet forurenet af en eller anden uorganisk substans. Bare jeg havde et bedre laboratorium. Men hvordan kan det være, at han så ikke endte ligesom fiskene? Ja, det er højst sandsynligt på grund af hans store størrelse. Det eneste, vi kan vide med sikkerhed, er, at problemet opstår et sted længere op ad floden. Jamen, så må jeg tage op ad floden og få stoppet det. Ja, hvad det så end er. Velkommen, kære venner. Hvad kan jeg så gøre for jer på denne dejlige dag?
Ah, Dibor, vi er i en lidt prekær situation. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal udtrykke det på den rigtige måde. Men vi vil gerne låne din båd. Jamen, en båd af den kvalitet vil selvfølgelig koste jer en betragtelig sum penge. Hun er dejlig. Alle penge værd. Ah, det er meget vigtigt. Der er nogen, der forurener floden. Det betyder ikke noget. Jeg sælger vand på flasker. Med praktisk heletud. Og til en billig pris. I forstår det ikke. Det går ud over hele junglen. Jeg forstår din bekymring, Tarzan. Men jeg er jo trods alt forretningsmand. Jeg forstår, hvad du mener, Mr. Dumont. Og hvis giften dræber fiskene og dyrene, så flytter vi bare. Men din handelspost, ja. Ingen kunder, ingen penge, og hvad vil du drikke, når der ikke er mere flaskevand? Og hvad vil du spise, når... Nej, du misforstår mig. Vi må beskytte junglen. Det er vores moralske pligt. Tag bare båden, der er ingen tid at spille. Fuld kraft, farvel, Jane! Javel, farvel! Haha! Det her minder mig om min tid på Oxford, da jeg var med i roklubben. Men vi stod op med solen og vandet klukkede mod køen, mens vi... Trykket skal vi justere os. Dengang havde vi selvfølgelig kun robåde. Jeg håber, at Tanta snart får det bedre. Bare rolig. Tyrk skal nok tage sig af ham. Værsgo, gamle ven. Frisk vand, og det er ikke for floden. Ligesom doktoren sagde. Okay, stor fyr. Drik ud. Kom nu, du skal rense ud systemet. Ind med det gode vand, og ud med alt det dårlige. Okay, fint nok. Vi prøver igen. Drik, det er godt for dig. Det var bedre. Godt gået! Måske skulle vi prøve noget helt andet. Flodheste. Du godeste. Det dyr har det ikke godt. Lad os undersøge det nærmere. Ja, det var så det nærmeste. Jeg kommer, professor. Hold dig væk fra min far! Jamen dog, du ser mig godt nok, det er store og knæ. Mange tak, min dreng. Det var meget modigt gjort. Nogle uregerlige bæster, de der flodheste. De var syge. Ja, vi har åbenbart ikke nået selve kilden til forureningen endnu. Så må vi fortsætte. Far, har du nogen anelse om, hvad der vi leder efter? Det er svært at sige, faktisk. Men vi ved det, når vi ser det. Det er utroligt, ikke? Moder natur må have været meget lang tid om at lave den her grøft. Der er noget deroppe. Er det det? Hvad kunne det være? Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig været så langt over floden. Dem mysterium må løse senere. Strømvand forude! Jagtaget. Nå, men vi må da være noget af et syn.
Det bliver værre! Jeg tror ikke, båden kan holde til det meget længere! Vi bliver nødt til at vende om! Umuligt! Vi bliver knust med det samme! Kælden! Den springer i luften! Alle mand overbord! Hvis det er i orden med jer, så synes jeg, vi skal undgå den slags i fremtiden. Okay, så er det nok, tanter. Hele det der sygdomsshow ved at blive kedeligt. Meget kedeligt. Godt, nu tæller jeg til tre. Og så åbner du øjnene, rejser dig op og rask. Okay, så kører vi. 1, 2, 3. Kom nu, op med dig. Det skal bare gås væk. Tantor! Bare 5 minutter mere, mor. Du har bare at stå op. Op! Det går fint. Godt! Sådan! Kan du se? Du har det allerede meget bedre nu! Tanter? Kuren er værre end sygdommen. Så kom vi da så langt, hva'? Vi kan åbenbart kun komme videre til fods. Er det vores mystiske forfølger? Det finder jeg ud af. Vent her. Jeg er snart tilbage. Vær forsigtig. Der sker ham ikke noget. Gør det vel, far? Nej da. Jeg håber bare, at det samme gælder for os. Tantor! Jeg har gjort alt det, professoren sagde. Jeg beder dig. Bliv nu rask. Du er den eneste i hele den her jungle, jeg kan snakke med. Du er den bedste ven, en abe kunne ønske sig. Og jeg ved bare ikke, hvad jeg skulle gøre uden dig. Jeg mener det. Bare bliv ved. Din store! Din snydepels! Hvorfor lod du mig bare plapre løs? Det er ret udmattende at snakke på den måde. Jeg ved ikke engang, hvad jeg selv sagde. Tøk. Tak fordi du passer på mig. Mand! Det er godt at høre din stemme. Velkommen tilbage, kammerat. Hvor er de alle sammen henne? Basuli. Han er her stadig. Et eller andet sted. Han ligner de fremmede, men bevæger sig som et dyr. Hvad er han mund for en? Når jeg fanger ham, finder vi ud af det. Der er mange flere døde fisk her, Jane. Og de er også meget større. Vi må være tættere på selve forureningskilden nu. Hvor bliver Tarzan af? Han burde være tilbage nu. Goddag, venner. Vel mødt.
Det var en dejlig overraskelse og sikke en herlig aften, ikke? Sandt? Jeg forstår det ikke. Var det flodvandets skyld, det hele? Det ser okay ud. Åh, du ved da godt, man overhovedet ikke altid kan se eller lugte de dårlige ting, der er i vandet. Jamen, hvorfor ikke? Fordi de gemmer sig under stenene og sådan noget, ikke også? Det her er ikke godt. Vi må lede efter dem. Er du sikker på, at du er rask nok? Ja, det skal jeg være. Hvad ved du om den forgiftede flod? Jeg spørger dig om det samme. Far! Hvorfor er du her? Jeg har ikke brug for hjælp. Det ser ellers sådan ud, Vasuli. Tag ham med til landsbyen. Så mange mennesker. Vær på vagt. Han er en stærk kriger. Jeg er Kiwasi, wazirernes leder. Jeg er Tarzan. Han er ikke en af os, far. Vi kan ikke stole på ham. Vasuli, du har stadig meget at lære om mennesker. Og du lever i junglen, Tarzan. Ja, men jeg vidste ikke, at der levede andre mennesker i junglen. Hvor længe har I boet her? I utallige generationer har wazirerne beboet dette land. Landet er en del af os, og vi er en del af landet. Ved du hvad, Turk? Den her oplevelse har ændret mig. Jeg føler mig som en helt ny elefant. Aha. Min rigtig ubehagelige nærdødsoplevelse har fået mig til at se alting i et helt nyt lys. Og nu er det så, at du vil prøve at bilde mig ind, at du starter et nyt kapitel i dit liv igen. Jamen, jeg mener det. Alle mine gamle, dumme fobier, de er væk. Slut. Pist. I den blå luft. Jeg er klar til at møde livet med åbne øjne. Leve livet i det smægtige og skræmmende vælde. Jeg er klar til at leve tørk fuldt og helt. Ja, klart. Det må jeg sige. Sikke en forandring. En jiri laver krukker om natten, så leret ikke tør ud. Kommer ler fra jorden? Selvfølgelig. Junglen giver os alt, hvad vi skal bruge. Ligesom mig? Ja, ligesom dig, Tarzan. Men jeg er bange for, at det vil ændre sig, min ven. Der er kommet fremmede til vores land. Og de forurener floden. Nu er stammen blevet syg og svag. Hvem har gjort det? Nå, gennem porten her. Ja, så siger vi det. Ups. Se, far. Det er en hel landsby. Ah, der kan du se, min kære. Nu er jeg sikker på, at det hele ordner sig med det samme. Du godeste. Nå, det var dig. Tarzan! Jane! De her folk bor i junglen, ligesom os. Jeg vidste, at Tarzan var en forræder. I ligner dem, der delte bjerget. I har gjort vores folk syge. Ej, hvor forfærdeligt. Wazirerne tror, at vi har forgiftet floden. Nå, det er en frygtelig misforståelse. Basuli!
der kom mænd til vores land. Mænd, som ligner jer. De skar et sår i bjerget. Derefter blev dyrene syge. Og mit folk. Jeg ved ikke, om jeg kan stole på dig, Tarzan. Men vi kommer ingen vegne med at slås. Basuli, vis Tarzan bjerget. Men far, vis ham det. Følg efter mig. Ja, jeg går også med. Ja, fremragende idé. Lad os endelig se det mystiske bjerg. I kommer ikke med. Ja, på den anden side kunne vi måske godt trænge til at hvile os lidt. Du tror, du kan løse alle vores problemer. Du tror, du kan klare alle fjender. Men Tarzan, tror du, du kan klare det der? Fortsættelse følger.